I den her video her, der handler det om perlestrik. Og den her video, det er den første i en serie på en 6-8 videoer, der alle sammen er for begyndere. Og videoerne, de vil ikke komme hver uge, de vil komme iblandt alle mine andre videoer. Og fra den her uge her af, der er det sådan, at der postes en ny video her på kanalen hver fredag. Så glem ikke at følge med. Nu skal vi lige i gang med perlestrik. Helt basic, så har jeg fundet garn og pinde, der passer sammen. I det her tilfælde, der bruger jeg Peruvian Highland Wool fra Filgolana, der er et 100% uldgarn. Og super godt, når du er ny strikker. Når man er ny strikker, så er det lækkert, at man starter med et tykt, godt uldgarn, hvor pinden ikke så let kommer til at blive stukket ind imellem garnet. Og så strikker jeg på en tyk pind, og jeg har valgt rundpinde. Det er rigtig godt at have i sin garnsamling, men du har helt sikkert måske arvet nogle pinde fra din mor eller bedstemor. Eller hvem ved, fundet dem på genbrug eller et eller andet, og de er fine at begynde med, men på et tidspunkt har du måske lyst til at bytte ud med nogle mere eksklusive pinde. De her, de er super eksklusive. De er træpind, og så har de en metalspids. Og så fås de i rigtig mange forskellige farver, sådan så jeg præcis ved, at den her røde her, det er pin 5. Så, nok om pindene. Nu skal vi i gang, og jeg har slået et ulige antal masker op. I det her tilfælde her, der har jeg slået 15 masker op. Og så skal jeg ellers bare strikke ret og vrang. Og jeg starter med en ret. Og så strikker jeg vrang. Ret og vrang. Ret og vrang. Perlestrik er måske ikke det, du skal begynde med, hvis du er en helt ny strikker, men hvis du har lært at strikke en lille smule ret og en lille smule vrang, så er perlestrik helt sikkert det næste skridt ud i at blive en rigtig god og øget strikker. Hvordan kan du se, hvad du skal strikke? Når du kigger på masken, så kan du se, at den maske, der ligger her oppe ved pinden, den har sådan en lille bule hen over sig. Det betyder, at det er en vrangmaske. Og den, der ligger ved siden af, den har ingen bule. Den har ligesom bare sådan en lykke rundt om sig. Det er altså en ret maske. Og i perlestrik, der strikker man ret over vrang og vrang over ret. Så jeg skal altså til at strikke ret. Så jeg siger ret. Og så kan jeg se her nu, den her, den har ikke nogen bule hen over sig, så den skal strikkes vrang. Den, der har en bule hen over sig, eller sådan ligesom garnet rundt om sig her, den skal strikkes ret. Og sådan fortsætter du bare. Vrang og ret. Vrang og ret. Og det er så heldigt, når man har et ulige antal masker, så når du slutter med en ret, og du vender, så begynder du også med en ret, og det kan være svært at se, hvad den første maske er, men så kan man altid gå videre og se på maske nummer 2. Der er det meget let at se, at det er en retmaske, for den har lykken rundt om sig, og så den efterfulgt af sådan en, der ligesom er ved at blive kvalt af en maske her, eller hvad man skal sige. Så her der ligger den som sådan en fin løs en, og så ligner det, masken er ved at blive kvalt her bagefter. Så det siger ret og vrang. Ret og vrang. Og nu får du den lige i slow motion også. Vrang. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Ret. Vrang.
Rat. Rang. Og ret. Det var perlestrik. Glem ikke at give den her video en tommel op og følg den her kanal, hvis du gerne vil have en ny strikkevideo hver fredag. Nogle uger så er det begyndervideoer som denne, og andre uger så er det mere avancerede videoer. Og jeg har rigtig mange playlister, så klik ind og se mine forskellige playlister og se om der er noget for dig.